God formiddag her til et lille webinar omkring awareness-træning. Jeg hedder Kasper og er ansvarlig for salg her i Bixen, og her ved min side står Christoffer. Ja, og jeg har lidt at fortælle omkring awareness-træning og risici ved at have mennesker til at operere IT-systemer, og hvad man så kan gøre ved det. Så det glæder vi os til at fortælle lidt om. Så her i løbet af den næste halve times tid, der vil vi lige gennemgå lidt, hvad er awareness-træning egentlig, og hvorfor er det vigtigt, og hvordan vi her hos Chili har valgt at sætte det sammen, sådan at vi i hvert fald synes, at det er så nemt og overskueligt for de fleste, og dermed får trænet ens medarbejdere. Men awareness-træning. Lad os kigge på den første. 30% af alle virksomheder er blevet angrebet succesfuldt igennem de sidste 2 år. 85% af de her angreb, de sker på grund af menneskelige fejl. Så det er der, vi har en kæmpe risiko. Herunder er det 18% af de skadelige links, der bliver sendt til folk i phishing-mails, der bliver klikket. Det er alligevel vildt nok, at 1 ud af 5 de klikker på links i e-mails. Men de bliver bedre og bedre, de her angreb. Vi kommer til at vise jer nogle eksempler. Her der har vi for eksempel en LinkedIn. Det, som angriberne gør, det er, at de for det første får det til at ligne fuldstændig det, som man tror, det er. Så LinkedIn, der er noget med en knap, og den grafik, man kender, og den måde, LinkedIn plejer at skrive på. Der er også noget med LinkedIn i den URL-adresse, I kan se heroppe. Så I kender jo selvfølgelig spam-mails og phishing-mails, men de bliver bedre og bedre. Og i det her tilfælde, der er det jo omkring nogen, der er recruiters, nogen, der gerne vil ansætte mig til et eller andet. Det er jeg meget interesseret i, så der kan jeg være foranlediget til at tro, at det er det rigtige. Og det er det, der er det største problem, det er, at de går ind og trykker på en knap, som vækker interesse hos en. Jeg har selv fået den der et par gange efterhånden, dog sendt til min arbejdsmail, i stedet for den mail, der rent faktisk bliver brugt på LinkedIn. Så jeg kan da godt forstå, at folk hopper i fælden, fordi den der mail får jeg også ugenligt bare på den rigtige mail. Mm-hmm. Der er også nogle fra systemerne, altså 365, der siger noget med, at jeres konti er i fare, eller nogen har logget ind, eller at jeg skal gøre et eller andet, for at der ikke er noget, der skal ske. Der er også noget fra sådan butikker, nu er det Power, der siger et eller andet omkring noget ID-tyveri, og man skal klikke, og man skal gøre alt muligt. Og der findes tusindvis af forskellige sådan angreb. Her der er det her, der hedder CEO-fraud, altså det vil sige direktørsvindel. Det vil sige en, man stoler på, sender en mail til en med et eller andet, og navnet står der, og også e-mailadressen, og den bliver sendt rigtigt, og så videre. Men det er ikke for dem, og der er nogle små ting, der kan hjælpe en med at spotte, at det egentlig ikke passer. Så vi må konstatere, at awareness-træning i hvert fald er en meget, meget vigtig del af at drive virksomheder i dag. Ja, og vel også særligt for SMV-segmentet i Danmark. Ja, det vil jeg sige. Det er et sted, hvor det er, at man virkelig kan løfte sikkerheden ved at bare gøre nogle små ting. Og vi kommer til at vise jer. Men er der overhovedet håb så? Og nu kommer der en procentsats igen. 80%. Man kan sagtens få minimeret den her mængde af kliks på skadelige links, eller vedhæftninger, eller steder, man skal logge ind, hvor folk begynder at taste credentials. Og man kan sådan set også få dokumenteret det, for det ene ting er, at der er en reel trussel, men der er også nogle af jer, der sidder og enten over for en bestyrelse, eller over for noget NIS 2, eller andre, nogen I leverer til, der kræver, at I har gennemført træning af jeres medarbejdere. Og det kan man sådan set også komme i mål med. Og det gør man med Chilis løbende microtraining-program. Så det her med awareness-træning eller bevidsthedstræning kan være mange ting. Men en ting, der er super vigtigt, som vi kan se, det er, at man skal køre løbende træning. Man kan ikke bare køre noget en måned, eller på et eller seminar en halvdags et eller andet, og så sige, nu ved folk noget om IT-sikkerhed. Og der er 2 grunde til, at man ikke kan det. Og den ene, det er, at tingene udvikler sig, så der kommer nye ting til hele tiden. Og det andet, det er, at ryger det ud af øje, ryger det ud af sind. Ja. Så folk skal hele tiden lige prikkes til. Men det er jo klart, de skal heller ikke have for meget. Det, som Chili leverer, det er en service, hvor at medarbejderne i deres inbox får nogle mikrokurser, tager 5 minutter, cirka 1 om måneden, med nogle super relevante emner. Vi kommer ind på at vise nogle af de der emner bagefter. Og det andet, det er simulerede phishing mails. Det vil sige, de her mails, jeg faktisk viste jer før, er ikke rigtige simuleringer.
eller rigtige phishing mails. Det er simuleringer, som vi har lavet. Og de to her, de hænger egentlig også sammen. Det kommer vi også lidt ind på. Så der findes jo mange måder, man kan gøre det på, som sagt, og også leverandører af sådan noget, en type service, men vi synes alligevel, at vi har nogle ting her, som er værd at lægge mærke til. Vi har en løsning, som tilpasser sig jeres organisation og jeres afdelinger og jeres brugere, den enkelte medarbejder. Kommer vi lidt ind på også. Zero Day Classes. Vi har noget indhold, der altid er opdateret. Sker der noget fuldstændig vildt, så kommer der noget ekstra. Det kommer vi også ind på. Så kommer det lynhurtigt til jeres medarbejdere. Instant Learning. Jeg viser også lidt om det, men kort og godt, er der nogen, der klikker, så bliver de ikke fyret som det første, og de bliver heller ikke givet ind til en samtale. Systemet udsætter dem for noget træning, der er tilpasset til dem, så de får lidt mere, hvis de klikker, hvilket jo nok er meget fair og relevant. Og så er det en løsning, som kører meget automatisk, så man skal ikke bruge så meget krudt på at drifte den, og det er meget nemt at gå til. Og det man gerne vil, det er jo at få den her click rate ned og awareness level op. Men jeg kan også mærke heroppe hos Chili, hvor vi også kørte, der kan jeg også mærke, at der har været sådan en større snak omkring frokostbordet, når vi har set det. Har du også fået den, eller lagde du også mærke til, der Mark, vores chef, skulle bruge 50.000, fordi han var i Frankfurt, men han sad jo virkelig inde på kontoret. Men det gør alligevel, at vi alle sammen snakker lidt om det i dagligdagen, hvor vi oplever, at det er ikke noget, folk snakker om, så er det kun, hvis det har været ude for et tilfælde. Og det er jo også, man kan sige, det er jo en balance mellem, at det ikke skal være, man kan sige, det er jo ikke en trussel som sådan, altså sådan, og det er ikke sådan, at man kan sige, at medarbejderne skal føle, at man nærmest skal sidde med sved på panden og klikker jeg nu rigtigt og gør nu det her, men at man ligesom lærer det stille og roligt hen ad vejen, sådan at man sikrer det, fordi vi kan også sige, at her fra vores side af, i Chili, der oplever vi meget sjældent angreb, bare sådan en ransomware. Det er typisk en phishing-mail, folk er kommet til at trykke på. Og det er jo typisk, at den phishing-mail medfører en masse andre phishing-mails, fordi så har man lige pludselig adgang til nogle mailkontorer, som man ikke havde før. Lige netop. Men jeg vil bare lige, inden vi går ind, for vi kommer rent faktisk til at gå ind og kigge på selve løsningen. Men jeg vil lige vise et par af de her features, som vi nævnte. Instant Learning. Så her der kan man se en pop-up skærm. Der er nogle flere. Det kan være lidt svært at vise, fordi det kører jo ude i de reelle miljøer, ude i inbox og op i en rigtig browser. Men hvis man klikker på et link, så kommer der sådan en pop-up op, der siger, du har klikket på et falsk link, men bare rolig, det er en del af Chilis træning. Og så kommer der to elementer. Det ene det er, at der kommer sådan en lille guide. I kan se den grå boks her. Dem vil der komme en 3-4 stykker af, der viser, hvad var det, man skulle have været opmærksom på her. Og husk, jeg er bruger, jeg har lige klikket. Super modtagelig over for at finde ud af, hvad gjorde jeg galt, fordi det overrasker mig. Og jeg sidder med en eller anden følelse. Så næste del er, at man får et shortcut til et af de her kurser, som er relevant for det, man gjorde galt her. Så der er et flow af kurser, der kører automatisk, som sagt. Klikker man, så får man også lige det, der passer til en. Og Zero Day Classes, det er simpelthen, at der kommer jo ind imellem, vi gør det cirka hver anden måned, så kommer der et eller andet, der eksploderer, som er super høj, aktuelt og relevant. Og så kommer der et kursus, som drejer sig omkring det meget, meget hurtigt til medarbejderne. Der kommer lige et spørgsmål ind på chatten, men er det sådan, er det specielt for SMV'er, der er udsat, eller er det alle, der er udsat, eller fordi at... Alle er udsat, men jeg vil sige, en løsning som den her er måske meget god, den vi kommer til også at komme ind på, fordi at den ikke kræver, at man har en person, eller en afdeling, eller et team, eller et eller andet, der sidder og kigger på de her ting. Det er meget nemt at gå til, og det vil sige, det kan godt have været lidt utilgængeligt for SMV'er, der skulle investere mange ressourcer. Nu er der kommet nogle måder, som vores, hvor man kan gøre det meget nemt og hurtigt og effektivt. Og man kan sige, typisk så vil det vi oplever ude omkring i landet, det er jo, at mange af de her angreb kommer typisk mod små og mellemstore virksomheder, hvor de ikke har, man kan sige, måske er helt nået til det punkt endnu på dagsordenen, at de skal til at have indført både træning eller for den sags skyld større opmærksomhed på hvordan man skal forholde sig til de ting, der kommer ind. Så vi oplever jo, at der er rigtig mange, der får phishing mails. Og på den måde,
man kan sige, bliver udsat for angreb i SMB-segmentet. Så hvis du er ansvarlig for IT-sikkerheden, det man så får med den her løsning, det er en tryghed i algoritmen, som vi siger. Det vil sige, løsningen er automatiseret, tingene kommer på den måde, som både ekspertteamet, der står bag, og data, så hvad kan man sige, hvad fungerer bedst, hvad er mest relevant nu, og selvfølgelig når folk gør noget, at det bliver tilpasset til dem. Så man sparer tid, og man sikrer kvalitet. Så er der et meget stærkt dataoverblik. Man kan se alt, hvad man har gjort, gennemført af træning, det er også vigtigt i compliance. Og man kan se, hvad folk klikker på, og hvad man gennemfører, og awareness, der stiger over tid, det kommer vi også til at vise. Og dokumentation, så det er der jo nogen, der er underlagt. Og hver måned kommer der simpelthen en rapport, autogenereret med, hvad er der sket, og hvor er vi med det her. Så man kan proppe direkte ind. I har jo sikkert hørt om NIS 2, som jo blandt andet stiller krav til det her. DORA og så videre. Meget, meget vigtigt. Høj brugertilfredshed. Sådan nogle løsninger, træning og sådan kan godt trætte medarbejderne, og så falder de fra, og så er man lige vidt. Vi oplever, at brugerne synes, at både indholdet og flowet af indhold er lige tilpas, så det er vi rigtig godt tilfreds med. Og det er brugerne også. Og så inden vi hopper ind i løsningen, så var det jo hos mail-simuleringer og mikrokurser, men hvad så med fremtiden? Bliver det ved med at være en god løsning, hvis man hopper ombord? Skal man så skifte om nogle år, fordi så bliver det outdated? Og så kan vi lige afsløre, der kommer altså nogle ting. Smishing, så hvis I ikke har hørt det. SMS-phishing, det samme som e-mail-phishing, bare på sms. Vishing, voice-phishing, så man kan optage jeres direktørs stemme snart. Det man kan nu, og så kan man ringe op med en robotstemme, der så snakker med den stemme og siger, at man skal gøre et eller andet. Det kommer vi også til at have med. Mere sådan rollebaseret, så er det forskelligt fra dem, der står i produktionen, og dem, der arbejder med finans, eller er der brug for noget for lidt mere tilpasset. Det kommer vi til endnu højere at kunne gøre i fremtiden, og det gør vi også med nogle af de AI-features, der kommer på. Så det er en super stærk løsning. Det der fra 18% klik til 2% kan vi se nu. Det kommer vi til at fortsætte med i fremtiden. Det er Peter, der skriver, at han altid oplever mærkelige mails, når han er på ferie. Ja. Er det også noget, vi oplever? Jamen, det er et godt spørgsmål generelt, og det er også derfor, vi har de her zero-day classes. Så udnytter hackerne eller bad guys, de udnytter jo de situationer, der gør, at folk er sårbare. Og en af dem, det er, når man er på ferie, både den klassiske feriemail med, at du skal arbejde juleaften, klik her, hvis du vil ændre det. Folks mindset bliver fuldstændig... man mister paraderne, for det vil man ikke, og så klikker man. Og det andet, det er, at efter ferien, så er der kommet en masse mails i inboxen, så der kan man godt se, at der kommer lidt mere. Men ellers så kan det være højtidsbestemt, eller der kom jo en masse, der var covid, der var relateret til det og så videre. Så der er man også sikret her til at følge med, hvad der sker. Så hvis man så ikke har lavet noget som helst awareness-træning før, så er det sådan nu, vi går ind i, hvordan man så kan komme i gang med det? Det er super nemt at komme i gang med, og det er super nemt at køre. Når man køber den her løsning, så får man en platform, og på den her platform, der gør man basically 3 ting. Man opsætter og drifter sin profil og sin organisation. Det tager ikke særlig lang tid, under en times tid eller sådan noget. Og der er ikke så meget, der skal gøres løbende. Man kigger på data, det dykker vi ned i, og så kigger man så også lidt, kan man se, på indholdet. Så simuleringerne, de her phishing-simuleringer, de kommer jo ind i inboxen, og der viste vi nogle eksempler. Men ellers så vil jeg, inden jeg viser data og alt andet, så vil jeg bare lige hoppe ind og vise, hvordan det her indhold ser ud. Og vi har det jo altså også på dansk og på alle mulige andre sprog. Admin-platformen, den er på engelsk. Og nu er vi inde i den fane, der hedder content, og der kan man så, hvis man ser ud her til venstre, se alle de super relevante emner, som der bliver udbudt til medarbejderne, som de automatisk får ind i deres inbox, at de skal gennemføre. Og her der var det her zero day, det sidste der kom, det var noget, der hed ClickFix, hvor man blev bedt om at copy-paste noget kode og sætte ind og så videre. Det var eksploderet, så kom det ind meget hurtigt. Der er noget om GDPR, og der er noget om NIS 2, og der er noget om AI, der er noget om DORA, der er noget om ransomware og alle de relevante emner. Det kan I jo spørge ind til, hvis I gerne vil vide mere. Men jeg vil bare gerne vise, hvordan sådan et kursus egentlig ser ud. Og der kan vi da så tage den på dansk. Nu hedder jeg Jeppe. Og det skal lige siges, vi viser jo en konto med noget dummy data. Det er noget med Chilis egen medarbejdere, men vi klikker og gør ved for at teste og for at se, hvad der kommer og så videre. Så.
I skal ikke være nervøs for, at vi viser alt muligt. Det her kursus, det hedder Links og Domæner, og det handler om sådan en URL-adresse, som alle bruger, men ikke alle ved, hvad det betyder, alle elementerne, og hvordan de kan ændres, så de ligner noget, de ikke er. Så det er mere for at vise jer, sådan, hvordan et mikrokursus kan se ud. Og man starter fra en ende, og jeg siger, at den her første del hedder protokollen, og så kommer der et interaktivt element, så det bruger vi på kryds og tværs. Og nu klikker jeg så der. Nej, det var domænet, så der lærer jeg allerede lidt. Der var protokollen. Så alle kan være med, helt nye IT-brugere. Her der er noget med www i underdomænet, og den tror jeg er en klassiker ved, at der kan være en streg 1 eller en 1, som kan snyde en, men den var der. Så det var sådan set bare lige for at vise, hvordan de kurser ser ud, og vise, at det er jo ikke et format, der bare er tilfældigt. Det er jo valgt for at optimere læring og optimere, at folk ikke bliver trætte af det. Og det her det er det bedste måde, hvor at brugerne kan have, hvad kan man sige, hastigheden i egen hånd, og selv kan, klikke frem og tilbage. Jo, jeg synes klart, det er noget, der hvad kan man sige, giver noget, når vi snakker om det, at hvad kan man sige, de bliver jo bedre og bedre, de her mails, der kommer ud, og hvad kan man sige, bliver sværere og sværere at spotte. Ja. Så det her med rent faktisk at være opmærksom på, hvad er de forskellige ting, og hvad er det, jeg skal være opmærksom på. Nemlig. Og der er 2 ting, der sker med den her træning. Det ene, det er konkret viden, og det andet, det er det her med, at man hele tiden bliver mindet om, gud, jeg skal være lidt opmærksom. Derfor ordet awareness-træning. Og nu kan man se på profilen en awareness score, som er beregnet ud fra, hvordan man klikker og gennemfører kurser osv. Der er en hel algoritme bag, og den skulle gerne stige, og det kan vi se heldigvis også er sket her. Men der er lang vej nu. Man kan også lige få et overblik over de simuleringer, altså phishing-mail-simuleringer, der er sendt, og hvor mange kurser, der er sendt og gennemført, og lidt omkring, hvordan brugerne fordeler sig i high, normal, low og critical. Det vil sige, at man kan tage noget action på bagkant af det her. Man kan også se kurser gennemført og brugere og simuleringer, der bliver klikket. Nu nævnte jeg, at der var en autogenereret rapport, og det passer også, at man får meget af det her ind. Man kan også dykke mere ned, og det her det er der sikkert mange, der er interesseret i, på brugerniveau. Kasper ligger højt. Der er vi heldige, 91%. Og det er jo så beregnet ud fra, hvor meget der bliver klikket og gennemført af kurser osv. Så man kan sortere efter det og se sin medarbejder og sige, nu tager vi lige fat i Kasper for at sige, at det var godt nok flot klaret. Eller omvendt. Det var meget flot klaret. Ja, noget af det her, nu er vi også inde i en portal, hvor vi tester ting, og det skal også siges, at der er mange ting, vi tester inde i den her, der bliver sendt ud, så vi har også lige hvad kan man sige, arbejder med det løbende, hvordan vi optimerer tingene her. Så. Ja. Man kan også kigge på simuleringerne, så se, hvor meget bliver der klikket på, og der kan vi jo se en trend, vi gerne vil se. Høj click rate, der går ned. Man vil sige, man ønsker ikke, at den skal være høj i starten, men hvis den er det, så skal den i hvert fald gå ned. Der er også noget med grupper, man kan dele organisationer op i grupper osv. Men man kan også se på de enkelte simuleringer, der kan vi se, okay, Google Account Scam er der relativt mange. Der er nogen, der er ignoreret, men der er også mange, der har klikket. Så det kan også være, at det var den måde, man tog action, altså handling i virksomheden, siger, at vi skal lige gøre opmærksom på det her i et nyhedsbrev, eller i et mandagsmøde, eller hvad det er, man gør. Ikke? Så kan man gå ind og se på kurserne, hvad er der blevet gennemført, hvor meget og på det enkelte kursus, og man kan se på awareness level også på forskellige afdelinger. Nu har vi ikke lige delt op i afdelinger her i grupper, men man kan dele op i grupper. Så det var lidt omkring data. Så det er jo en super stærk dataløsning. Lynhurtigt får man et overblik, og det kan man bruge både til compliance og til action i virksomheden. Kan du måske komme lidt ind på, hvad er forskellen på man kan sige, vores tilgang kontra nogle andre løsninger, der også er på markedet? Jo, men vi var lidt inde på det her med, at hvis man har fysiske kurser, vi vil jo sige, at det vil være et super supplement. Hvis jeg skulle vælge noget og gøre én ting, vil jeg nok gøre det her, fordi der er få ressourcer, kæmpe effekt. Men det her med at samle folk, hvor man også kan tale sammen, synes jeg er en glimrende idé, og det kan man enten selv gøre, eller få nogen til at gøre, hjælpe en med. Der er også andre løsninger, der minder meget om den her, men så kan det være, at man skal bruge noget mere tid på at sætte op og drifte og tage stilling til en hel masse ting. Det er i hvert fald, hvad vi ser, det er jo, at den her, hvad man siger, den her løsning gør det enkelt, fordi den hele tiden selv opdaterer tingene og selv sender tingene ud, sender kursus ud, efter du har
hvad kan man sige, valgt at klikke på et link, du ikke skulle klikke på. Altså, det vil sige, at der er rigtig meget, der er automatiseret her i. Ja, nemlig. Uden at det skal lyde forkert, så er det jo altså et meget, meget brugervenligt, enkelt hvad kan man sige, løsning, som gør det nemt for folk at træne deres awareness. Lige præcis. Så det bliver ikke sådan stort forkromet, og man selv skal sidde og nej. lave CEO-fraud, finde ud af de forskellige ting. Det her, det er sådan... Ja. Man kan sige, man slipper vel kontrollen lidt til, at der er andre, der har styr på... Ja, det gør man. Og så sparer man en masse tid, og man sikrer kvaliteten, og den skal nok sende det rigtige til de rigtige folk på det rigtige tidspunkt. Det sidste, det er sådan set lidt omkring opsætning. Det er meget nemt at sætte op, som sagt. Det tager ikke flere dage, det tager ikke engang en time, vil jeg sige. Men man kan sætte nogle grupper op. Nu kan vi jo kigge i den her gruppe. Og grunden til, at vi lige viser det med opsætning, det er for at vise, at man tilpasser den jo altså meget til virksomheden. På den ene side der er det der instant learning, men også med alt det information, man kan fylde ind, der automatisk bliver en del af det. Så kontakt, og man kan have flere afdelinger med forskellige kontaktinfo, adresser, type af afdeling, sprog og land og åbningstider, så indholdet bliver tilpasset på den baggrund. Og så nævnte vi det her CEO-fraud, direktørsvindel. Der kan man sætte en leder ind, man kan sætte en tech-support, en kunde, en leverandør, en HR. Så der er nogle af de her phishing-mails, der automatisk så får de konkrete navne og e-mailadresser osv. ind til forskellige formål. HR, der kan det jo være, at de siger, at du skal til lønforhandling eller et eller andet. Du skal lige klikke ind. Vil du have højere løn? Ja, det vil jeg da lave. Dine bankinformationer ind her, tak. Ja. Og det samme, ikke uden med far for at bruge for meget tid på alt det her praktiske, men også bare for at vise, det er lynhurtigt at klikke af, hvad det er for nogle systemer og mobiler og security og så videre, man bruger, sådan så at det bliver også tilpasset til virksomheden. Og bruger styrer man også automatisk, man kan integrere, og ellers så kan man så gå ind og manuelt pause og nulstille og sådan nogle ting. Er det her kun træning til, hvad kan man sige, til alle medarbejderne, eller er det også ledelsen, der ligesom er en del af det, og er det... Ja, hvad synes I? Jeg tror, svaret er meget tydeligt, og det viser alt, hvad vi ser også jo selvfølgelig, at bare fordi man er leder, eller C-level leder, betyder det ikke, at man har højere bevidsthed. Så der sker lige så mange fejl der. Så alle gennemfører den her træning. Og alle får noget ud af det, og får det her store chunk fra, altså igen 18% til 2% på 5 måneder, klik på de her links. Så det er sådan faktor 9-10 stykker ned. Og det gælder altså også ledere. Så kan man vælge, om man vil hive data fra dem ud og kigge på og sige, hvad klikker de på? Ja, præcis. Så alle mand er lige her. Og det er jo ikke meget tid, man skal bruge. Der er cirka et kursus, der bliver sendt ud per måned per medarbejder, og sådan 2 simuleringer. Og så hver anden måned kommer det her Zero Days, så det er et kursus oveni. Så det er et kvarter 20 minutter, en medarbejder skal bruge. Klikker man på noget, så skal man bruge lidt mere tid. Men det tror jeg også, medarbejderen selv synes kunne være fint. Så og der er nogen, der spørger, om skulle der ikke være noget mere? Nej, ikke i forhold til, hvad vi kan se. Dem, der har fået trumfet igennem og fået noget mere, de vender som regel tilbage. Og dem, der vil have mindre, jamen der kommer også feedback fra medarbejderne. Det er meget fedt det der, men der er ikke så meget. Så dem, der laver om i det, lander som regel tilbage på det flow, som hele tiden bliver tilpasset. Der bliver skrevet, hvordan sørger vi for, at det ikke kun bliver en opgave, men at det også er noget, der rent faktisk lever ude i virksomheden. Fordi at... Jamen, det er jo ikke en platform, som medarbejderen skal gå ind og holde øje med og logge ind og gøre. Altså, det er jo noget, der kommer i inboxen der i felten, så at sige, hvor tingene sker. Så man får en invitation i inbox til de her kurser. Du skal gennemføre her. Hvis du ikke gør det, får du nogle reminders. Og med simuleringerne kommer jo også ind som e-mails. Så det sker ude i felten. Og det er jo ikke så slemt. Altså hvis du klikker, det er jo ikke sådan, at der er nogen, der sidder i første omgang og hakker dig i hovedet. Du får lov til selv lige at arbejde med det. Er der spørgsmål eller interesse for det her, så rækker man bare ud. Vi står klar til at svare, og er sikre på, at I vil kunne få noget ud af at komme i gang med det her. Og det skal jo også siges, at hvad kan man sige, hvis man nu rigtig gerne vil i gang,
så kræver det jo, at man rent faktisk bare tager fat i os, og så hjælper vi også med at sætte tingene op. Ja, absolut. Så vi vil gerne have, at folk er så, hvad kan man sige, så nemt på som overhovedet muligt. Nemlig. Og den vej igennem, hvad kan man sige, for at træne ens medarbejdere til at være lidt mere opmærksomme. Vi kan i hvert fald mærke det heroppe, at folk de går og snakker lidt om de der sjove mails, der engang imellem kommer. Et rigtig godt spørgsmål her fra Hans, det er, hvor hurtigt kan man komme i gang, hvis man nu er i sådan en mellemstor virksomhed? Jamen, hvis du ringer i dag, så jeg ved ikke, hvis vi har en person klar. Hvis der er ledige medarbejdere, så er vi tæt på at være op og køre i dag. Ja, så er det i dag. Så vil det starte op. Sådan i løbet af den første uge vil der komme sådan en introkursus, og man skal også ind og lige lave sådan en mail. Det er meget nemt, hvor man lige siger, velkommen til, nu går vi i gang med det her. Jeg kan lige vise det. Så man har sådan en her, man udfylder. Man får den training invitation, ikke? Og så kan man så se her, der er det her IT-sikkerhedstræning, vi går i gang med, og det er den her grund, og så videre. Den tekst kan man lige formulere. Så er man op at køre. Så kører det helt automatisk. Så tror jeg vil sige tak for god ro og orden, og I må endelig række ud, hvis der er nogle spørgsmål. Absolut. Ja. Tak for i dag. Tak for i dag.